Hvad laver du? Jeg tror, der skete noget, mand. Jeg kan ikke se det i fly. Og der. Nu kommer det der. Ja. Flyver for stærkt. Ja. Så er den væk, der var den. Det er når det ikke går så hurtigt, det ryger bedst. Det er rigtig godt det der. Det ser pisse godt ud på filmene. Ja, undskyld, jeg bander. Nu forstår jeg, hvorfor man ikke skal inhalere. Fy for satan. Hvad laver du? Den kunne jeg ikke fange, den der. Nej, jeg blev nødt til lige at komme tæt på det. Det er meget bedre med stativ. Men det er ikke nødvendigt at zoome, kan jeg se. Hvad er det, der siger sådan? Jeg skulle have sådan en gammel stol fra et fly med sådan en maskingun på, jeg kunne køre rundt. Men det er slet ikke så let at være fotograf. Men ja, det er meget bedre end sidste gang. Ja, der hvor du vender har der god røg. Også der, det ser pisse godt ud, mand. Ja, jeg kan så ikke rigtig se noget andet, før vi kommer hjem, jo. Ja. Ja, hvis du sådan knap så meget fart, så bliver det endnu bedre. Det ser pisse godt ud i svingene. Der. Øj. Ja, det er godt det der. Pur lugt der. der er meget røg nu. Ja. Og det med de 100 gram gjorde ikke så meget, ikke så højt op. Jeg kan ikke se den jo. Men nu hvis du går op og laver en form for en stalling eller noget, så må den lige hvor den vender.
Ja, sådan noget der, kan du se. Så bliver røgen jo stående. Og kæft, hvor er jeg klog. Er han ikke en skierne? Ej, det er da sat med godt nok ikke. Og det er meget lidt, jeg misser. Det der med at zoome, det kan vi godt glemme alt om, fordi nogle gange er den meget tæt på. Den er også nemmere ved at fokusere. Ja, det er... Og en anden åndssvag ting, det er, når jeg skal så kigge på den der, så kommer solen lige ind i displayet. Skal jeg lige finde den igen? Der. Jeg kan ikke finde den. Det er ikke se den. Der. Der. Der, ja. Nej, det bliver det værre af. Så kommer jeg helt op i solen. Det vil være, man næste gang skulle have sådan et klæde på. Det er ligesom et mørkkammer, eller? Nej, så fik jeg skudt den der. Jeg vil godt have haft mine med nu. Ja, der er stadigvæk lidt røg. Jeg er jo ild i motoren. Helt deroppe, der kan jeg skudt. Men meget bedre end sidst. Helt sikkert. Hvad sådan? Skal jeg lige lande? Det foregår hen på vejen. Jeg skal jo lande imod. Hvordan er du hen? Ja, det skal du selvfølgelig. Det er den lige op over hovedet, mand. Nej, det er der skudt. Så tag en tur med så. For det var der faktisk ikke. Du var bare lidt forsigtig med at komme ned. Det var det helt rigtige, det der. Både med indgangsvinkel og... Ja, så bare ned der. Se, det kører der. Så bare hold den der. Hold den der. Længere ned. Og så kommer der vind. Ej. Nå. Har der været lidt mindre karry med den der? Ja. Den var der. Hold den der. Men så kommer der noget vind. Ja.